Jeg er i gang med Scarlet Sweater fra Petit Knit, og jeg er nu færdig med mit rygstykke og skal til at strikke masker op her på min venstre skulder, som der skal strikkes en I-cord over. Så jeg har altså mit rygstykke klar, så har jeg en strikkepind klar og et garnnøgle. Når vi skal strikke masker op, så skal vi starte herop ved nakken og arbejde os ud mod ærmet her. Så for at vide, hvor vi skal starte henne, så kan vi gøre det, at vi går i gang med at tælle V'er. Og grunden til at tælle V'er, det er fordi, at når jeg skal strikke op, så vil jeg gerne strikke op midt i sådan et V, som der ligger her. Så der, hvor jeg gerne vil sætte min pind ind, det er altså midt i V'et her. Så jeg starter herude ved kanten, og så finder jeg det yderste V, jeg kan få øje på. Det ligger her. Og så går jeg simpelthen bare i gang med at tælle V'er herinde af, så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5 og tæller ind, indtil jeg har det rigtige antal, og så sætter jeg lige en markør, sådan så at jeg ved, at jeg skal starte i rækken af V'er, der ligger her. Normalt, når jeg strikker masker op, så starter jeg med at efterlade en ende, jeg kan hæfte, og så bruger jeg løs af garnet fra mit garnnøgle. Men her der skal vi altså gøre det omvendt, fordi vi skal starte med at strikke fra retsiden. Så jeg tager lige garn fra her til, at der er rigeligt til det antal masker, jeg skal strikke op. Og så starter jeg altså her, sådan at det garn, jeg bruger, hører til min garnende, altså til den korte ende af garnet. Og her der skal vi lige starte med at slå 3 masker op med krydsopslag på vores pind. Nu har jeg slået 3 masker op på min pind med krydsopslag. Jeg har min garnende klar her til at strikke masker op med, og jeg har markeret, hvor at jeg skal starte med at strikke op for at få det rigtige antal ud langs skulderen her. Så jeg tager fat her i min pind og finder den første maske, jeg gerne vil strikke op, som skal ligge her. Sådan der. Og så fortsætter jeg ellers herudad med at strikke masker op, V for V, og skulle forhåbentlig gerne ende på det rigtige antal, når jeg rammer kanten. Så bliver jeg færdig med at strikke masker op, og jeg fjerner lige min markør her, og jeg har altså heroppe garnet, der hører til min garnnøgle, og hernede har jeg en garnende. Så nu fører jeg maskerne hen til den anden ende af pinden, beholder retsiden mod mig, sådan der, og så er jeg altså klar til at strikke I-cord over de her masker. Jeg starter med at strikke 2 masker almindelig ret. Sådan der. Så skal jeg strikke 2 masker drejet ret sammen. Så der skal altså ind i masken fra denne her side af, så vi kan få fat i det bagerste maskeled på 2 masker. Sådan der. Så tager jeg garnet med igennem og har altså strikket 2 masker drejet ret sammen. Så nu har jeg 3 masker på min højre pind, som jeg fører retur på min venstre pind. Sådan der. Så gentager jeg processen, strikker 2 masker almindelig ret og strikker 2 masker drejet ret sammen. Sådan der. Tager garnet med igennem og fører maskerne retur til venstre pind. Og sådan fortsætter jeg over alle maskerne. Så er jeg ved vejs ende og skal nu bare have lukket de her 3 resterende masker af. Det gør jeg ved at løfte den første maske over den anden maske, så jeg flytter lige hen her, så jeg kan løfte den første ud over den anden maske, og så flytter jeg den tredje maske hen og løfter anden maske ud over den tredje. Sådan der. Så kan jeg hive garnet ud her, klippe garnet, og så er jeg altså færdig med min I-cord. Når vi senere skal lave I-cord her på vores højre skulder, så er det altså igen den korte ende af garnet, vi skal strikke masker op med. Herover der strikker vi bare op ude fra kanten og arbejder os ind mod nakken.